Nævdyret er en mærkelig tøs med en næb så stort og et hår så kort. Hun svømmer rundt i floder og søer og spiser alt hun finder på sin vej. Gaston er en mand med et kæmpestort ego. Han vil fange nævdyr og sælge det til show. Han har en plan, han er klar til den nu. Men nævdyret er smart og slet ikke så nemt at fange. Nævdyret og Gaston, en kamp om magten. Men hvem vil vinde? Det er svært at sige. For nævdyret er hurtigt, og Gaston vil vinde. Det er en kamp mellem den vilde og den smarte. Nævdyret er en venlig sjæl. Hun elsker at lege og svømme rundt, og Gaston ser det som en leg. Han vil have hende til at opføre sig som en artig pige. Svømmer rundt i floder og søer og spiser alt hun finder på sin vej. Gaston er en mand med et kæmpestort ego. Han vil fange nævdyr og sælge det til show. Han har en plan, han er klar til den nu. Men nævdyret er smart og slet ikke så nemt at fange. Nævdyret og Gaston, en kamp om magten. Men hvem vil vinde? Det er svært at sige. For nævdyret er hurtigt, og Gaston vil vinde. Det er en kamp mellem den vilde og den smarte. Nævdyret er en venlig sjæl. Hun elsker at lege og svømme rundt, og Gaston ser det som en leg. Han vil have